Smukfest tilbyder en række antidagligdagske boformer. I samarbejde med Home har festivalen blandt andet udstykket over 200 topersoners villaer med søudsigt. Jamen, det har været et fantastisk projekt. Vi har fået muligheden for at udbyde 250 projektboliger, som vi kalder det, når det er så mange på én gang. Og det har jo gjort Home her i Skanderborg til en af de bedst sælgende mæglere i hele Danmark, tror jeg. Og sælge 250 topersoners huse på 56 minutter, det er meget godt gået. Så det vi ser herude i lejren, det er jo en masse glade mennesker, som har fået mulighed for at købe et hus, de selv skal samle. Det er meget bæredygtigt. De lader pap. Så har de spurgt her i 5-6 dage, og når festivalen er slut, så skal de selv pakke det her paphus sammen igen. Så bliver det makuleret og bliver lavet om til toiletpapir, som bliver brugt på næste års smukfest. Har I tænkt på, hvordan I vil indrette det? Vi tænker, man skal kunne sove der, ikke? Er det ikke det vigtigste i det? Jo, no, det tænker jeg. Så må de andre lige stå for at have ølbar og sådan noget. Ja. Man kan da godt have et køkkenalrum hen ved vinduet. Og hvor er sofa-hjørnet, det kan hvor? Det må være her, ikke? Jo. Altså husene her, klassisk form, vil jeg sige, der er udluftet. Og lige inde bag udluftningen er der monteret røgalarm, så der er tænkt på sikkerheden. Det er fastgjort på yderst fineste vis her med barduner, så det ikke flyver nogen steder. Og heromme på den anden side, der har vi indgangen. Flot dobbeltdør med meget smuk låseanordning hernede. Og så ser vi også mange af husene herude, de bliver faktisk udsmykket utrolig smukt med lamper, med fantastiske dekorationer af forskellige tegninger på tagene og personlige beretninger om, hvem der bor i de forskellige huse osv. Alt i alt en rigtig dejlig kreativ lejr. Gode mennesker, der sætter fællesskabet højt. Vi bor også tæt, så det er vigtigt. Hvis du ser heroppe for enden, der har vi moderskibet, som vi kalder det. Det er det helt store paphus. Vi kunne desværre ikke bygge det i pap, fordi det blev så stort, at det kunne simpelthen ikke holde. Så det har vi bygget i træ. Det er vores reception, og i receptionen, der tager vi godt imod alle vores gæster. Vi hjælper dem med alt, hvad de har brug for. Om det er solcreme, om det er myggespray, om det er en krammer. Alt, hvad de har brug for under hele opholdet, og den er døgnåben.